Hej så YouTube. Hvad siger du? Noget, som du gerne må høre. Hvad er det? Jeg siger hej så YouTube. Når det virker nu igen nettet, eller hvad? Nej, det jeg mener med det er at det er fordi, at jeg optager til YouTube. Og det jeg bruger til at optage med, det dur. Jeg tænker, hvordan han har brugt det fast stik. Jeg var inde og se, den er også deaktiveret igen. Altså den, hvor du fortæller computeren, skal det være stik, eller skal det være trådløs. Og den ser ud som om, den er deaktiveret, og jeg har prøvet at aktivere det, altså wifi. Men nu får vi jo at vide ved TDC, om det er forbindelsen hertil, der er rigtig, rigtig dårlig. Og hvis det er det, så kan de jo vel fjernstyre den. De må gøre et eller andet på noget, vi så giver valg i Og hvis det er det ikke er det, så er det computeren. Det virker bare lidt åndssvagt, at det er computeren. Nej. Den har Men vi udelukker jo bare. Ja. Ikke? Jo. Men de må lave en fejl. Altså, de har leveret et produkt, der ikke virker. Og sådan kan man jo sige. Det er i hvert fald... Meget kræve, altså det er... Det virker ikke. Mor, jeg tror godt, jeg ved, hvis det skal være computer, så ved jeg godt, hvilken computer. Altså. Den computer, jeg har fået, er bedste. Den skal vi lige kigge på, ja. Fordi det kræver lidt, fordi at jeg ikke kan spille nogen spil. Men jeg forstår det ikke, for han siger, det kan den altså godt. Så det skal jeg lige kigge på igen. Jeg har bedt ham om at... Jeg kan kun spille ét spil. Nu skal du pjekkes. Nu skal du pjekkes. Lars, det er en god dag i dag for dig, ikke? Hvad? Du vil gøre dit bedste for at få en god dag. Ja. Det er i hvert fald mit allerbedste. Ja, du kan ikke gøre de andres allerbedste, Lars. Du kan kun gøre dit eget allerbedste. Ikke? Ja. Orden sabling, orden sabling. Men den store kuffert, du fik sidste år, ikke? Kan det være... jeg kan ikke huske, om vi har i den. Fordi jeg tænker, kan det være... Er det ikke rigtigt, Laurits? Hvad? At du synes, det er meget nemmere med de nye kroge, fordi så ved du, at du kan putte dit tøj hen. Jo.
Nu skal du klækkes. Nu skal du flækkes. Nu skal du flækkes. Nu skal du flækkes. Au. Hvad er det, barn? Dit skæg stikker. Dit skæg. Her skæg. Nej, dit skæg. Dit Ikke her skæg, så skæg. Her skæg. Du vil selv komme til tøj, så. Nej, Julius. Jeg har de der bukser på til natten. Så styrer han hentet den her til morgen. Kom. Nej, jeg tænkte, den skal jeg ikke lave nu, når det er, at du skal afsted. Madskat. Den vil du gerne have. Kør lige om lidt, Julie. Du spiser din mad. Det er jo svømme opvaskerne, så står der. Jane og Allan sagde til, at de fik en helt pose tøj med hjem til Bettina i går. Men jeg sidste Ja, det var da ikke for. Det er ikke sagt, at det De kirke ganske fyre. Hey, hallo. Hallo, hallo. Hallo, Jeg hallo. har simpelthen ikke kort æg til dig. Nej. Så mangler jeg markeren til den der lavet. Jamen det er det, den er begyndt at lave dumt tøj. Jeg ved ikke, om endelig vi putter noget nyt i der, om vi skal lave en rens af den. Skal jeg gøre det? Det har hvor det skal vi uanset hvad. Jamen det synes jeg faktisk også, at skyldt den rigtig godt af. Det har jeg så ikke gjort.
Ja, vi skal bare sætte en blød for mig. Jeg tror simpelthen ikke. Jamen, den var i blødning, og så brugte jeg endda børsten. Men de spiste med godt, det havregrød i går, og Laurits gjorde bestemt. Tidspunkt kunne vi måske ønske os nogle... Vi har en fin indfærdsfærd, men du kan se langt stadig går nogle stykker. Man kunne jo... det store, det er faktisk rigtig perfekt til en masse pølser og sådan noget. Så ikke vi ikke har noget, men... Det er også rigtig perfekt til en god gang lasagne. Hvorfor? Det er også rigtig perfekt til en god gang lasagne. Ja. Og vi har kun en af de store. Jeg ved ikke. Hvorfor man kan finde en anden plads til det. Jeg synes, det er så bøvlet hver eneste gang. Men det er jo fordi, du ikke kan stable det. Eller vi ikke kan stable det. Det er jo det, der gør det svært, fordi ja, men du det skal er have hele ukorrekt. lort ud hver eneste gang, og så ned under de... Men det er jo det kommer du til lige meget hvad. Hvordan vil du ellers gøre det? Du kan i hvert fald give noget mere plads, så du bare kan komme til, hvor du har nogle store her, og så de små her, og så har du alt det der, hvad hedder de? Siger og alt det der. Altså det er egentlig godt, altså, jeg har noget mere rum til. Men selvfølgelig, vi har den plads, vi har. Hvad så, skat? Har du vist far dine stjernebukser? Der er stjerner i laverne. Ja. Har du vist ham dem? Dem du selv har valgt i dag? Hvad har du valgt for noget? Jule. Jeg kom lige hen til far og vise, hvad du har valgt. Det vil far gerne vide. Hvad har du valgt i dag? Jule? Lige træk bukserne lidt bedre op, så. Har han vundet dem? Nej, det har han ikke. Han har selv valgt, men vi kan jo fandt dem selv. Jeg spurgte, har han vundet dem? Har du valgt det? Nej, det var valgt det. Så du nok meget med. Du er alene lavet til skole. Men har du det lavet til skole? Er det ikke godt lavet? Må du få en mis så? Jo. Når du ikke kan? Okay, det er godt. Vi skal lige have sorteret strømper, det derinde. Det er ved at vælte ud. Jeg er hos mor. Det kan ikke lade sig gøre, skat. Det kan du ikke, måske i børn her. Nå, du var hurtigt til at spise. Det er bare sådan lige med. Moren vil i hvert fald gerne. Jeg kan ikke komme nogen vej til komme. YouTube. Videoen bliver snart færdig, YouTube. Desværre. Hey, YouTube.
Goddag. Hak. YouTube-filmen slut.